Og vi prøver at give muslimerne skylden for alt i vores samfund. Men, men er, det, er det muslimernes skyld at øh, Danmark ikke længere har national selvstændighed? Er det muslimernes skyld øh, at Danmark ikke længere har noget til fælles med sin skandinaviske naboland øh, politisk eller etisk? Er det muslimernes skyld at vi har udsultet den, den offentlige sektor således at de svageste i vores samfund, de får det dårligere og dårligere øh, og at uligheden er stedet fuldstændig grotesk, selvom vi betaler den højeste skat, og var det muslimerne der solgte dong og hvad med den gamle dame på et plejehjem, vi hørte om for et par uger siden? Hun blev smidt i seng, bundet og bastet fast, fordi hun skulle ikke forstyrre en, en hjemmehjælper øh, klokken kvart over to øh, med, med toiletbesøg, vel? Næste morgen var hun kval, men ja, ja... Vi skal jo spare. Og alle de her problemer, det er de problemer, som er Danmarks problemer. Det er de problemer, som er vores samfundsproblemer. Men fordi vores politikere er nogle hyggelige, fordi vores politikere er nogle kujoner, fordi vores politikere er nogle djøffer og nogle byråkrater og nogle fuskere, og nogle folk, der manipulerer med os og spiller underklassen op mod hinanden, og får de danske fattige til at have de muslimske fattige omvendt, Jamen, så, så har de brug for en søndebog i alt det her, fordi de ved godt, at de har lavet drag i den. Hvis danskerne er sure, ja. så kan jeg sagtens forstå, at danskerne er sure, men deres vrede er blevet manipuleret med og blevet rettet mod de forkerte. Det er ikke muslimerne, der er de største nu, nu skurke. Jeg også de største for, men... skurke er de folk, der sidder inde på Christiansborg ja, det... i jakkesæt.